hvem har vi fået besøg af her? Jan. Hej Jan. Goddag. Hvad er det, du kommer med der? Så nogen her. Lidt frisbee, som nogen, der kender. Disc. Du skal simpelthen lave et frisbee-show? Ja, det kan man godt kalde det i hvert fald. Det er du den eneste, der har været med? Ja. Ja. Det glæder mig kæmpe meget til at se her, Jan. Okay. Er I klar? Ja, vi er klar. Ja. Fantastisk. Så skal jeg bare have noget musik. Present has no reason. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it.